lyster. Og det er det, som selve den her film den prøver at visualisere. bliver gennemsigtet, når man lige går forbi. De har fået til i sanden nede i byen, for eksempel. Så man ligesom, når man går foran hovedet, så bliver det ligesom klart, hvad det er, produktet af, eller prisen, eller hvad sådan noget. Og det er også det med BO, når man ikke over, men de har også blive noget, og det er ligesom for at holde det. Vi vil gerne have nogle